Jeg vil stadig gerne hjælpe andre mennesker. Jeg vil bare gerne gøre det på en anden måde. Og med mere viden. Hvis man virkelig vil udvikle på sit fag, så bliver man også nødt til at have en baggrund for hvorfor. Man kan virkelig mærke, at underviserne brænder for deres fag. Det bliver lige pludselig meget mere spændende at beskæftige sig med, fordi man lige pludselig kan forstå nogle af de ting, man gjorde før. Altså, hvorfor man gjorde det. Den sundhedsfaglige kandidat giver mig jo en bredere viden omkring, hvordan vi arbejder evidensbaseret, og hvordan vi laver evidens. For lige nu er det meget undervisning i biostatistik og epidemiologi, og det er meget hele baggrunden for vores viden, altså vores metodefag, som er enten det kvalitative eller det kvantitative. Lige nu der suger jeg bare al den viden til mig, jeg overhovedet kan, og prøver at forstå det.